Rasmus 052, der endelig er kommet i gang med at få lavet et Adventurecraft map. Og ja, jeg har bare lavet den her lille start en for at vide, så I ved, hvordan man gør. Så fik man lige åbnet døren. Og det gør man med memory block. Sæt fast til en redstone fanger, eller hvad, det ved jeg ikke, det kalder jeg den. Og et en omvinder. Og så tigger dog. Eller hvad det er, de hedder. Jeg skal lige sætte dag på. Men ja, endelig er jeg kommet i gang med det. Jeg har sådan set lavet den her video før. Det er derfor, at det jeg har lavet, jeg har optaget det der. Men det er fordi, at der havde jeg kommet til at sætte den der musikblokken i gang med at spille. Og så havde den bare overdøvet hele, ja, alt simpelthen. Så nu laver jeg den igen. Og jeg husker at tale højt. Men det der, det er den, jeg så kommer til at lave, som I kommer til at se i næste video, hvor jeg laver noget speak ting på, og speed, og så laver noget speak noget. Og så har jeg alle de ting, men ja, det er noget, jeg viser. Vi starter ned fra enden af herover. Og jeg har taget en det hele mappet, det skal handle om Assassin's Creed, men det skal handle om Ezio Auditore ting. Ham fra Assassin's Creed. Det skal være hans historie, det hele. Så det bliver nok en blanding af Toren og Brotherhood of Relations. Assassin's Creed spillet. Så jeg håber, det bliver et rigtig, rigtig godt ting til sidst. Og vi starter her. Vi starter med spawnblokken, og det er F4, man trykker på, hvis man skal have debug mode aktiveret. Og så kan man også trykke på F7, så kommer den her frem, og så F8, at kommer man videre F7 tilbage af, og sådan noget, så kan man finde alle bloksene. Og så exit til at komme ud. Men F4, for at tingene virker, og det er, at så går man igennem det, og så dør man. Og så spawner man der igen. Og det er, ja, det er det spawnblokken gør. Og der har jeg bare vist, hvad man sådan har. Der kan det slag. Så er der den her, som er effektblokken, som man går ind på, og så sætter man, kan man sætte slimes ting til, eller hjerter og sådan noget. Og så bliver den så aktiveret med en redstone block, hvor man sætter den bag i, indhegner den med den med musetasten, og trykker, nej, man indhegner den der, og går hen på den der, og siger, brug selection. Hold da kæft, det er vanvittigt. Hvorfor? Det var underligt noget, den lagger sådan. Og det bruger man så det til. Men jeg tager lige hurtig pause og genstarter computeren. Yes! Og det lægger. Hvad fanden sker der for det her? Det var da helt vildt. Var det det? Ja, det må vi håbe. Vi fortsætter. Det var det der. Yes, og så har jeg ja, C-blokken, som er en, der gør, at man ikke kan hoppe over, og når man tager debug væk, så er den usynlig. Og det er jo smart, som også I måske også kan se derop, at der er en masse af dem. Så har jeg, jeg skal lige have sat mig en kiste, fordi at jeg skal, hvad var det, en lukket kiste, fedt. Kan jeg ikke bruge til svaret. Der var den. Just. Yes, sådan der. Fordi at, ja, det er. Hold nu kæft.
Lad os bare lige have alt derop, fordi at lige undtagen den. Fordi at jeg skal prøve nogle ting her. Ja. Og det er bare lige for at vise, at det var... Men ja, jeg har lavet... indtil videre har jeg fået lavet den her, som er en rebpil. Og vi skal lige have debug fra. Sådan der. Rebpil. Hvis, som I måske kender fra Assassin's Creed 3. Whoop. Som så også gør, at jeg kan skyde mig derop. Whoop. Og så gør jeg sådan, bum. Og så har jeg lavet den sådan så, at hvis I kan se, at nu er der masser af, hvad hedder det, reb, og så er der ikke så meget, eller så har man kun enden af rebet. Og så den her, det er en paraply i virkeligheden, som jeg har lavet fra Assassin's Creed 2. Der har han sådan en flyvende, sådan et, ja, hvad er den første ting, der kunne få en mand til at flyve. Så man lige kan gøre sådan her, og svæve henad. Og så har vi de her støvler, som jeg lige skal have lavet, som gør det med, at man kan klatre op af vægge og hoppe fra væg til væg til væg til væg. Sådan der. Jeg ved ikke, man kan måske tage F5 og så gøre det med, for at det skal se lidt federe ud. Sådan der. Ah. Oh shit. Nå. Men man kan, og så kan man så også hoppe, hvis nu vi tager der, så kan man hoppe derhen til, sådan tre bloks. Og man kan så også hoppe, man kan ikke hoppe der, sådan der, men man, altså over, men man kan hoppe, sådan der kan man hoppe over. Altså man kan hoppe op på, hov, så kan man gøre det sådan her, bum. Hov, nu kommer jeg til at, hvad hedder det, sætte den der i gang. Det var ikke jeg satte i gang, fordi at jeg gik ind dem her, men så har jeg bare sat den til der, og så er det en, så man kan få en person til at gå, og så der skal man have den der NPC-stick, og sådan nogle NPC-patch-block, og så går man over, og så venstre klikker, så kan man kalde ham et navn, han kan jo hedde Rasmus 0502, som er mig. Og så kan han sige, jeg elsker is. Og så kan man sige, at den skal gå hjem og kan ikke angribes, alt muligt. Og nogle skins, så har jeg bare lige det, så kommer alle skins til at være her, når man sætter dem ind. Sådan her. Ja, prøv at se, hver gang jeg går hen til her, så går han tilbage til startposition. Så kan man sige, jeg elsker is, ja. Og så skal vi videre til den her, som er en, hvor man, en kamerablok, hvor man sætter den der. Og så sætter ticker til, og så skriver man det der, hver eneste gang man skal have et nyt sted. Så laver den sådan en fin lille ja, det er mig der viser. Ja, nu kom de frem. Så kan man se der, så skriver man det der, og så skriver man et på et, altså hvor mange sekunder skal. Ej, min kat den er lige hoppet på mit bord. Og ned med dig. Sådan. Og så hvor mange sekunder, så man kunne godt sige et sekund der, så kunne man også bare flyve vildt langt den vej og sige to sekunder, så kører man bare vum derhen af, ikke? Og det er sådan den, det, ja. Og så er der message block, som er at man går ind der. Hov. Lort smager lort, har jeg så sat den til, og det er bare, hvad hedder det, ticker, som er det man der udløser det, og så hegner man den ind og sætter den til. Og bare man hegner den ind, så sætter den så virker det på alle sammen, hvis tiggerne hænger sammen. Så er der den her, som er en
skulle være en teleportblok, men jeg har ikke fundet ud af nu, hvordan man gør. Oh, jeg skal lige over have lagt de der ting ind igen. Så der er caps lock til alt muligt. Så skal vi have dem her. Sådan der. Den skal jeg lige finde ud af, men der er den her, som er skulle, altså jeg vil vise den der med en I står for omvendt. Det er omdanneren. Og det der og timeren skulle jeg vælge at vise sådan nogenlunde det hele. Eller sådan en blanding af det. Hvis vi gør sådan her, så åbner den. Så har du lige et antal sekunder til at komme igennem. Man kan også bare gå ind og så ikke nå at komme igennem. Så må man jo gå ind igen. Men det kan også, man kan også lave det sådan, så at den lukker, når man kommer herud og alt muligt sejt. Så er der den her, som er sådan en hvor man betaler. Men det kunne også være, at man skulle indsætte noget. Der har jeg bare sat betalingstingen. Valgt, hvad der skal være inde i. Så sætter man en ting, man har i hånden. Den skal man have det i hånden, man så vil bruge. Jeg gider ikke lige ændre den nu. Men så sætter man den. Ej, her er med den ind. Sætter den der. Har den ind. Sætter den der. Og sådan. Så det kommer til at virke sådan, så at... Sådan der. Så kan man gå over, og så... Bum. Skulle det have virket. Nu må lige se, hvad... Har jeg nu fået ødelagt den der... Nej, vent. Åh nej, det er fordi, det er omvendt. Så kan jeg også lige se mig i aktion. Nej, Jamen, hvordan fanden er det nu lige? Passer den. Og så skal man have... Lad mig lige se, det er en... skal jo have en... Men det skulle være udløseren. Hov, skal lige have det til... Dag. Må lige se herinde. Jeg skal også lige have den til... Fly. Så går man meget hurtigere, når man tager... To høj... Eller frem og til siden ind. Sætter den ind i der. Den til der. Den sætter man den til der.